Hvad så der ud i dag, der har vi en, øh, en pakkeåbning, det er nemlig blevet torsdag, og det vil sige der er rewards jo Så øh, det er jo som det plejer, rewards hver torsdag, øh, vi åbner her i dag Vi har nogle øh, spændende, spændende spillere på Team of the Week i øh, denne her uges Team of the Week øh, Der er en Ronaldo, det er selvfølgelig øh, ham vi går efter, øh, hvis vi ikke kan få ham Det er selvfølgelig Rashford hvis vi ikke kan få ham, så vil jeg nok sige måske en Handanovic på mål, eller en Bernardo Silva eller, et eller andet. Men vi skal helst gerne have en af de to store her. De to store baser. Det kunne altså være nice nu, når vi endelig har fået guld 1. så Jeg tænker, at vi venter lige med Division Rivals over det her, Til at se eller efter vi har åbnet Playpix, så øh, Guld 1 Weekend League. Boom, 50.000 coins. Jumbo guldpakker, to styks og Fire, nej to spillervalg Med fire i hmm. Jeg tænker at den første Der tager vi Ronaldo, og den anden der tager vi Rashford Hvis det er så øh, der er en lille nose Ah De Paul De Paul jo pol pool Så Så den anden der skal Altså være en af de to store, det vil jeg sætte virkelig, virkelig stor pris på så øh, vi behøver gå ned tryk og så er det egentlig over trykker her, holder fingeren på BOOM Nej, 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 ej jeg bliver så skuffet hver gang jeg bliver skuffet hver evig eneste gang jeg har ikke fundet ud af det bliver bygge endnu men øh, ja så det vil så også sige Division Rivals der ved jeg altså ikke om vi tager Coins, det, det, altså det frister mig 50.000 eller to mega pakker. Vi kan også tage, vi tager content drink. Vi gør det her for jeres skyld, ikke? Alt for jeres skyld, ikke? Coins, det er overbrudt. Så øhm, vi skal egentlig bare og oh, 10 pakker. Hold da helt fæ. så må vi jo hellere bare i gang egentlig. Øhm, I må meget gerne skrive i kommentaren, hvad I har fået i rewards. Øhm, det vil jeg i hvert fald sætte stor pris på at høre fra jer. Der er ikke noget i den første der kan godt ligge et board bagved Det ville jo være nice Men ellers så ikke noget specielt Nope Lad os se om der er noget af det her vi kan sælge Det tror jeg ikke der er Fordi jeg har ingenting tradable. Det har jeg ikke Nej. Næste pakke øh, Regner i ikke med det store Måske en board kunne være nice Jeg vil ikke øh, Okay board kunne være nice Det får vi så også mm, Tysk Se Goretzka 84 Det var i Det er faktisk ikke dårligt med en 84 rated Det er det faktisk ikke Og i dag der har vi taget West trøjen på Bare lige her i videoen øhm, Jeg ved ikke hvorfor Jeg synes bare lige det kunne, kunne være passende Så øh, ja Lad os se Næste pakke Kan vi bare få en board eller en walkout Helt eller andet griner Kom nu ingen walkout Der er heller ikke board Så det vil sige ingenting der pakke her. Og det kan jo ikke sælges, så øhm, ja. vi gemmer egentlig bare det hele i klubben, vi har brug for en masse spillere Vi har tømt rigtig, rigtig meget ude i klubben Og øhm, det skal jeg passe på med, fordi ellers så øh, hver torsdag, så er det egentlig bare at opfyldningsspil hver gang Men øh, for eksempel nu jo. Det, det handler jo bare om at få fyldt klubben op, og øh, det er jo egentlig ikke det der er meningen Det er jo meningen at jeg skal have noget godt jo, så for bare at fylde klubben op Alt er det i min klub, men øh, så kan det være 4 fire mega pakker det måske kan give en workout Lad os nu se om de kan det De plejer at være rimelig gode for mig de her mega pakker For Bortin først, det er godt Det er godt, det er godt Schweiz, uden Byrke 84 84 Okay, det var sidste år var 85 tror jeg Og i hvert fald ikke 85 i år Sinchenko øhm. Kabak ikke noget spændende her, jeg kan alligevel ikke sælge det, så Ja Der må vi vente til med 100k -bakkerne. der håber jeg altså at jeg kan skrabe måske I hvert fald 100k ind i 200k -bakker. det ville i hvert fald give mening hvis man kunne det Så Det kunne være nice hvis jeg kunne få en, en lille 100k der Det kunne være at jeg kunne få en walkout i det mindste Det kunne være ret nice, og vi får i hvert fald nogle spiller, så det er jo et kæmpe dop. Det er jo kæmpe op, drenge. Og er det skal bare jo, med Det skal sammen øhm, Jeg har faktisk købt Bebu til mit hold I håbet om at øhm, At de vinder mod Molde Oj, Walker vinder venlig? Ja, er det Inform? Det er Inform Engelsk venstre midt Nej Drenge Jeg troede Jeg troede drenge Jeg troede Hvorfor er han med på timer du ikke drenge Hvorfor er ja. Keen på Team of the Week. Ej, nej, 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 mand. Hvad? Hvad? <laughs> Tre workouts i en mega pakke. Okay, det er da. Ej, hvis jeg har fået det af en 100k pakke, jeg havde været tilfreds. Det er jo omkring de 100k, jo. Det er jo næsten 100k, i den pakke her, jo. Det er det jo næsten. Det er jo 90 eller sådan noget. What? Okay, det, det kan jeg kun være tilfreds med, mand. Det er jeg faktisk glad over. Altså, så er det måske fint nok, at jeg måske ikke lige fik Rashford i den pakke, der, men så får jeg jo i den her. Der. Altså, det er da jo ikke så meget pjat om, jeg. Lad os lige se. Ikke work back to back, der heller ikke bort, men jeg kan jo så heller ikke klage over de mega pakker der. Nu er det så 100k pakkerne, der lige skal, de lige skal, de skal sgu lige, øhm Viser frem for deres bedre side. Jeg tror, jeg var i gang med at sige et eller andet med Bebu. Ellers så siger jeg det i hvert fald lige igen. Jeg har købt Bebu. Road to Finding i håbet om, at Molde de taber mod Hoffenheim, så han bliver opgraderet. Så tror jeg nemlig, at han godt kunne stige en lille bitte smule. Og hvis de ikke trækker en svær så... Øh. 200k pakker. Med 24 spillere i hver. Det vil sige, at man kan kviksætte dem for minimum 15k hver det er så nice Så øhm, jeg er sikker mig 15 Jeg er sikker mig 30 go Så øhm, lad os se om vi kan få Notepack den første Og vi laver no look Kigger ikke Og det nøjer når jeg ikke kan høre det Mere hvad en walk der så altså. Håber selvfølgelig på noget godt ja. Håber på noget rigtig godt Der er ingen anelse om hvad det Jeg ved ikke om det går. Altså jeg har ikke engang lyst til at kigge, men jeg tror ikke det er godt, jeg ved ikke hvorfor, det er jo hundeudgået bakker Jeg vil lære at kigge stille og roligt her jeg kan lige kigge. Der står ugens hold, jeg kan se ugens hold, han har puma støvler på Han lærer ja, Er det fint nok? Der, er ikke, der kan være walkouts bagved Okay jeg så bare lige der stod, jeg kiggede bare lige sådan her under kappen, der stod ugens hold og der stod puma støvler, så tænkte jeg at det er i hvert fald ikke Ronaldo Mm, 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 nej. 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 Okay, der er lidt coins i den her. Ved ham der, men øh... Det er så op der det her jo, drenge. Er der noget af det her, der går for bare en lille bitte, bitte smule? Det tror jeg ikke der er. Det tror jeg ikke der er. Abraham kan sælges, men så heller ikke mere end det jo. Og så står vi tilbage med en 100k pakke øhm, Det er ikke lige gået som forventet indtil videre Vi har fået fire walkouts i alt, tror jeg Så det er fint nok Det er gået lidt, hvad kan jeg regne med? Jeg kan regne med den her pakke, men så heller ikke mere end det jo Så øhm, jeg tænker egentlig bare, at vi skal åbne den Og vi åbner den med West Ham tørklæde, der står lige her bagved Vi har et med West Ham Så det pakker jeg lige hurtigt ind i min hånd her Og så finder vi lige hurtigt Hammeren her Hammeren trykker Boom Drenge Vi tager halsterklæde på Vi kan ikke gøre mere Det er walkout Kom nu Ikke form. Kom nu Tysk Se dem Kimmich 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 Skal det være Deason 88 Ja 88 drenge Okay vi beholder lige ja, halsterklæde her på Fordi der kan jo godt ligge et eller andet bagved Måske en workout mere Altså han er 88 alligevel Så jeg ved ikke hvad han går for Men det er 88 lad os se her Hvad kan der ligge bagved Hvis der overhovedet kan noget ligge ved. No way der ligger en varant bagved Det er jo et kæmpe drop Der er der jo lige 100 k her Kom drenge Og en kimmit Ej hvor er det ligger 50 k Og en form. 12 k Det er safe med nice Det kan jeg lige drenge 84 rate også Der går for cirka 10 k Øh, uh, de her de går ikke for noget mere, fordi der er kommet vores og oh, dubletter. Jeg ved ikke hvad jeg regner med, men uh, det er i hvert fald nice. Ej, hvor er det fedt, dreng. Så får vi altså fald en varan i mine rewards. Det øh... Uh... Ej, nu, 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 bliver jeg helt glad. Ding. nu bliver jeg faktisk helt glad. Det var faktisk nogle syge rewards, og vi har jo også i klubben for den der mega pakke, vi fik. Det, det er jo faktisk godt, det her. Så samlet, se, der er der vel 10 plus 100, det er 110, plus 50, det er 160, plus cirka 10 mere, det er 170, og så har vi ham her til 20. Kr. Så jeg vil faktisk sige, også med det her andet solgt, og nu har jeg jo kun lavet cirka pris på de her, så der er jo nok, der er jo nok 200k her. Så det vil sige, 250k har jeg liggende nu. Og så har vi altså et hold herinde, som ser sådan her ud. Jeg ved godt, det lyder godt her den anden dag, men den er jo så... Den er jo invalid nu, drenge Fordi nu ser holdet sådan ud Det er jo det, jeg siger om Jeg ændrer hele tiden holdet Og øhm, ham her, han skal selvfølgelig ikke spille Det skal have en, der hedder Di Chilio, Som man kan få i målsætninger herinde Ham øh, fandt ud af, at han havde ret spændende kort Så jeg tænkte, at øhm, ham vil jeg egentlig øh, gå efter ham her Sætte ham på vensterbak Så øh, ja Men Varane, Kimmich og de andre gutter Det er fandme nice, drenge og det er også en rigtig god måde at takke den her video af på. Jeg vil egentlig sige tusind tak, fordi I så med. Vi har ramt de 1100 subs på YouTube. Det går så stærkt, drenge. Jeg vil sætte rigtig stor pris på, hvis vi smed subs med et like. Og skriv i kommentaren, hvem I havde fået. Og så, øhm, så, så tænker jeg bare, at vi ses i næste video. Og så tjekker jeg ud herfra. Tak fordi I så med. Hej hej.